Hvem er du? Jeg hedder Hanne Bach Leverinsen. Okay. Og jeg har skrevet digte. Ja. I godt 2,5 år. Jeg tænkte, at jeg ville divertere med et digt. Okay. Fra en samling, som jeg har fået udgivet. Det er godt nok på eget forlag. Det er fedt, det er fedt, det er eget forlag. Var jeg glad for, at jeg ikke er der. Ja. Jeg var død. Ja. Det hedder Forfald. Og jeg tror egentlig meget godt, det beskriver det, der sker inde i en kvinde som mig. Der måske før, altså det, der kan man sige, jeg har måske før været spralsk og og glad. Jeg synes, du virker som lidt af en selskabsløve. Alle kender hende. Ja, alle. Ja. Alle har mødt hende. Ja, er du sindssyg, mand. Nu vil jeg gerne læse. Okay. Forfald. Digtet er jo en beskrivelse af en kvinde i livskrise. Jeg håber virkelig på at ramme de andre med det der sådan meget livstrætte defensivt spil. Forfald. Ud af en søskende flok, ud af en moders skød, flød jeg som en klode, som en flod, kom langsomt på benene bearbejdet efter alle kunstens regler. Tårerne flød og rejste sig som perler. To drenge, der sidder og lytter til mor, der læser digte op. Med god kunst på væggene, som lange, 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 tynde arme, der fangede dig ind. Hun er en rigtig trist menneske. Jeg er ved at dø af grin. Det er tortur at sidde og kigge på og være så tæt på hende, mens hun optræder. I en sensommer stemning ved huset ved floden. Puffetoft! Det er en desperat Rasmus, der begynder at tage sokkerne af. Tænker jeg også, hvordan, om jeg kan få Martin til at grine på en eller anden måde. Det er jo ikke sjovt. Og det vidner om, at Rasmus er ved at blive træt. Ja. Okay, der er ikke rigtig nogen reaktion. Gud hjælpe mig, om man ikke sidder og obstructer med den der hanske sokkedukke der. Jeg kan godt tage den pæne fløjte frem. Det kan jeg godt. Nej! En pæne fløjte! Nej! Jeg ville jo ikke selv kunne tåle at se, hvis der var nogen, der tog en pæne fløjte op.